Velkommen til Videncenterets instruktionfilm. I dag skal vi se lidt på robotstøvsuger, og det er ikke en instruktionfilm, der viser præcis, hvordan de her to de virker. Det er en instruktionfilm, der er mere siger noget generelt om, hvornår det er fornuftigt at bruge robotstøvsuger, hvad kan de bruges til, hvornår, hvem skal bruge dem, og så også lige lidt kort om forskellen på nogle af de modeller her. Den model, vi har herovre, det er sådan en af de mindste af dem. Den er rigtig, rigtig god faktisk. Overraskende god. Den er prisvenlig og kan ikke meget andet end at man tænder for den bagpå her og så støvsuger den. Den har nogle sensorer, så den ikke kører ned ad trappen og så videre, men den er sådan meget simpel i sin opbygning og anvendelse. Den store hover, den har noget flere sensorer, men egentlig væsentlig forskel, det er også selve programmeringen af den, fordi den kan programmeres til at køre på forskellige tidspunkter. Så hvis man har nogle faste tidspunkter, hvor man ved, at man ikke er hjemme, så kan man sætte den til at køre der, og så finder den selv ind til ladestationen bagefter også. Så det er en af fordelene ved den store her, det er, at hvis borgeren er ude til aktiviteter et par gange om ugen, jamen, så kan man sætte støvsugeren til at køre der. Fordi det er en af ulemperne med de her robotstøvsugere. De støjer. Så hvis man opholder sig i samme rum, så kan man godt blive lidt irriteret af at høre på det i halvanden time. Den store den larmer lidt mindre end den lille gør. Den store har også nogle flere funktioner, hvor den kan se, hvor snavset der er at gøre grundigere rent der. Den har også noget UV-lys, der skulle dræbe bakterier og sådan noget. Men der, hvor den store her, den virkelig gør en forskel, det er, hvis man ser ind i filteret, så har den det her lamelfilter her. Og nu har den her kørt cirka halvanden time. Faktisk i et rent hjem. Men hvis man ser det her helt, helt fine støv, det bliver simpelthen opsamlet af de her filtre her. Så en af de helt klare fordele ved sådan en robotstøvsuger, det er, at hvis den kører ofte, man kan også se her, i det her hjem er der godt nok en hund, men den her, den kører stort set dagligt, og der er ikke noget skidt at se, når den starter, men alligevel så får den fanget alt det her. Og det er jo klart, at når den får fanget alt det skidt, så giver det faktisk en meget grundigere rengøring, frem for hvis man kun får rengøring hver 14. dag eller en gang om måneden, som det nogle gange er tilfældet i hjemmeplejen. Så kan den her tage rigtig mange ting, og det er der nogle fordele ved, specielt i forhold til luftvejsproblemer. Så hele indeklimaet bliver altså meget bedre, hvis man har sådan en robotstøvsuger til at køre rundt. Her ses forskellen på de to filtre. Det er fra den store maskine, det her. Og det her filter her, det er fra den lille maskine. Og som man kan se, de begge to er gode til at fange støv og skidt og så videre. Men hele forskellen ligger i det her lamelfilter her. Hvis man gerne vil gøre det for indeklimaets skyld, så er det ret vigtigt med sådan et lamelfilter, fordi det fanger altså alt det her helt, helt fine støv, som kan genere luftvejen og så videre. Så det er egentlig helt klart fordel. Det er bedre indeklima. Ulemperne er så, at den støjer. En anden ulempe kan også være, at den sådan set skal tømmes hver gang den kører, fordi at den bliver altså fyldt op. I vores hjem her, der har vi godt nok en hund, og så er vi fire børn og to voksne. Så selvfølgelig er vi også flere mennesker, end der vil være hjemme fra Hansen, der måske bor alene og får lidt hjælp i hverdagen til noget rengøring osv. Der vil ikke være helt så meget, så det er ikke set, at den skal tømmes hver gang. Men det skal man bare lige være opmærksom på, at den skal altså tømmes. Der kan også være nogle andre problematikker i form af, at den ikke kan komme ind under sofaen. Det skal man tænke over. Det kan også være noget med dørtrinene, hvis man har mange af dem osv. Så man skal indrette hjemmet en lille smule efter, at man har sådan en robotstøvsuger. Men specielt til borgere, der har luftvejsproblemer osv., så er det her faktisk en kæmpe stor hjælp.
Og det, man kan reflektere lidt over her, jamen, det er netop, hvilke borgere er det, der kan have gavn af sådan en her? Er det kun hjemmeplejen? Snakker vi også bosteder og plejecentre osv., hvor det kan være et fordel med sådan en her? Støjgener, hvad gør man? Hvordan kan man planlægge det, at den overhovedet skal køre rundt osv.? Så der er mange ting at reflektere over i form af sådan nogle robotstøvsugere.